playing with you. Det er så en narkoman. Ja, det er så en narkoman. Nej, hvad siger man? Altså, jeg står halvvejs ude i billedet. Nå, men det han prøver at sige, det er, at narkomanen der sidder herovre, han burde ind i sit fængsel. Og så kan man spørge sig selv, er det rigtigt? Kan jeg burde den ind i det? Men det var i hvert fald det, han, prøver at sige. Jeg burde faktisk sidde inde bag en lås og slå. Og nu er den der. Nej, det har vi igen. Han står ude i billedet. Nå, men her siger han, at de danske apoteker, de har lavet sådan, at narkomaner, de får gratis sprøjter. Det kan man også se, at komme ud her i den her bygning. Fordi at så slipper de nemlig for at bruge den samme sprøjt igen og igen. Så prøver de, og så kan de måske undgå sygdomme. Danske regering så lave sådan, at de danske narkomaner... Tage noget heroin, så pum, så falder du i søvn, så det er jo kanon godt, ja. Helt vildt. For det er rigtig slående. Så er jeg allerede den op. Jeg bruger faktisk bare, at jeg sidder bare rigtig stor for. Hvor er det for mig? Hvor er mere afslappet? Hvad snakker han værd igen? Det kan vi jo ikke gøre for, at vi ikke kan forstå ham, men her, han prøver i hvert fald at sige, at når man tager heroin, så kan man bare ligge og sove hele dagen. Bare ligge og slappe af. Og det skulle jo være super godt. Jeg er ikke så for det. Jeg er ikke så for det. Jeg er ikke så for det.